Velkommen til. Vi skal kigge på en optimeringsopgave, og jeg har den her. Som man kan se her, så er, jeg læser den lige højt. En kasseformet fuglebur skal bygges langs en mur, således at en del af muren udgør den ene side, og jorden udgør bunden af buret. Så allerede her bemærker vi, at de to sider er sådan set ikke sider, der er kun 4 sider, vi skal regne på. Fordi jorden og muren udgør 2 af siderne. Den del af buret, der skal indhegnes med trådnet, består således af loftet og de 3 andre sider. Præcis. Buret skal være 6 gange så langt, som det er bredt. Bredden betegnes med x, og højden betegnes med h. Og læg mærke til, så har de jo så allerede lavet en skitse for os. Den kunne vi jo selv have lavet ud for de informationer, men x det er bredden, jamen så bliver længden her altså 6 gange x, fordi den er 6 gange så lang, og højden er h. Bredden betegnes med x, og højden betegnes med h. Og så kommer opgave A, gør rede for, at fugleburets overfladeareal O og rumfang V kan udtrykkes ved x og h, således at, og så kommer der de her udtryk. Og det kaster vi os over som det første. Og jeg vil løse den her i en Meyer-kasse. Så hvis vi starter med at konstatere, at der er 4 sider. Ja. 2 sider er og så skriver jeg h gange x, og det er altså de 2 sider her, endestykkerne, der er det. Toppen er, og det kan vi så se deroppe, det vil være det samme som bunden. Vi kan se, at den er x gange 6x, x gange 6x, som jo er lige med, det kan vi lige så godt regne ud med det samme, 6x i anden. Og så har vi altså toppen, vi har de 2 sider, så mangler vi sådan set bare langsiden, og der kan vi se, at den er h gange 6x. Og langsiden er h gange 6x. Til sammen O er lige med, så lægger vi dem alle sammen hx plus 6x i anden plus det her h6x, det kan jeg bare skrive som 6hx. Og det var så ikke helt endnu det, vi skulle have til. Der var også to sider, der var hx, ikke? Så vi skal skrive 2 af dem. Og det kan vi så trække sammen til, at der er 2 hx'er her, og der er 6 hx'er her. Så vi får altså, at det så sammen giver 6x i anden plus 8hx, som vises skulle. Så det var faktisk svaret på etteren. Så volumen, den er faktisk lidt nemmere, for det er jo bare at gange de 3 sider med en x gange 6x gange h. Volumen er givet som produktet af de 3 sider. Så skriver vi V. V er lige med, og så skriver vi så bare x gange h gange 6x. Og det giver altså 6h. Skriver lige på matematikfeltet 6hx i anden, som vises skulle. Så har vi faktisk lavet opgave A. Bare ved at argumentere og bruge logik. Nu har vi har gjort rede for, at O er lige med det her, og at V er lige med det her. Så får vi oplyst, at overfladearealet faktisk, det kender vi, det er 80 kvadratmeter. Og opgave B lyder så, bestem rumfanget V udtrykt ved x, og bestem x således, at rumfanget V er størst muligt, når x er større end 0 og mindre end 3. Så det går vi så i gang med.
Første opgave her er at bestemme v udtrykt ved x. Det vil sige, vi har jo allerede et udtryk for v her, men vi skal kun udtrykke det ved x. Lige nu er det udtryk ved både x og h, som vi kan se, så vi skal have h'et til at forsvinde. Og der kan vi så selvfølgelig bruge det andet udtryk hernede, hvis vi altså kan isolere h i det her udtryk. Og det kan vi, fordi vi nu ved, at o er 80. Så vi kan skrive, at vi ved, at da o er lig med 80, ved vi, at, så kan vi så sige, at den her ligning, den kan vi så opstille, der hedder 80 er lig med det, som vi fik hernede, nemlig 6x i anden plus 8x. Og hvis vi ved det, og vi kan finde h med solve-kommandoen, fordi så kan vi sådan set bare isolere h her. Det kunne vi også godt gøre med håndkraft, men nu bruger vi jo bare solve, når vi kan. Så jeg skriver solve, så den her ligning, og så er det jo så h, jeg gerne vil finde, så jeg skriver komma h. Se, det kunne den ikke så godt finde ud af, fordi at den ikke forstår, at hx her er et produkt. Så jeg skal åbenbart lige skrive gange imellem her, for at den forstår det. Det var interessant. Den troede, at hx var en variabel, og ikke h gange x, så det måtte jeg jo lige rette til. Nu har den altså isoleret h for mig. Det her udtryk for h, det kunne jeg godt tænke mig at lægge ind i mit v-udtryk heroppe, fordi jeg blev bedt om at udtrykke v ved x. Så jeg substituerer det her udtryk for h ind i den anden ligning heroppe. Så kan vi skrive med dette udtryk for h fås ved substitution. Så skriver jeg v lige med, så kan vi lige starte med at skrive det her for en god ordens skyld, som jo er det vi har, og så siger vi lige med, og så skriver jeg det så en gang til, men i stedet for h, så skriver jeg det her ind på h's plads, fordi det er jo det nye udtryk for h. Og det kan den så regne lidt på her, og det gør den, så den regner det sådan set ud her, til at blive det her udtryk. Og hvis jeg nu havde været rigtig smart, så havde jeg heroppe skrevet, det vil sige, og så havde jeg her defineret det faktisk, så jeg havde sagt v af x kolon lige med, og så givet den det der udtryk. Fordi så er jeg sådan set lidt ligeglad med, hvordan selve ligningen kommer til at se ud, eller forskriften kommer til at se ud, men nu har den gemt hele det her udtryk for v som en funktion. Fordi nu bliver jeg så til sidst her spurgt om at bestemme rumfanget v udtryk ved x. Ja, det har jeg gjort at bestemme x, således at rumfanget v er størst muligt, når x ligger mellem 0 og 3. Og det er jo simpelthen bare et spørgsmål om at analysere den her funktion nu. Jeg har en funktion her, hvor jeg, når jeg giver den et x, altså en side længde eller sidebredde, så returnerer den et volumen. Så hvis jeg kan undersøge den her funktion og finde det sted, hvor den har et maksimum imellem, når x er mellem 0 og 3, så er jeg faktisk færdig. Og det kan man jo gøre med monotoniundersøgelser. Man kan også bare plotte den faktisk, og det gør vi lige her. Fordi jeg ved jo, hvad det er for et areal, jeg skal kigge på. Så, eller hvad for et interval. Så jeg indsætter simpelthen en graf her. Så siger jeg, at den graf, jeg gerne vil se, det er jo v af x. Den ser så sådan her ud. Men jeg er sådan set kun interesseret i at se på den i intervallet fra 0 til 3. Så nu tager jeg bare fra minus 1 til 4, så har jeg i hvert fald fået det hele med. Og der kan vi se, at der tydeligvis er et eller andet på spil heroppe, et eller andet maksimum. Jeg er ikke interesseret i at se de negative værdier, så den sætter jeg også til minus 1. Og så sætter jeg lige den her til, lad os sige, 40. Det var ikke nok, jeg skal have den endnu længere op. Lad os sige 100, så kan vi da se. Der kan vi tydeligt se, at nu kommer jeg op i noget, der giver mening, så sætter jeg lige den her til minus 10.
Den må gerne springe 1 af gangen, og her der kan den der få lov til at springe 10 af gangen opad. Nu kan vi tydeligt se grafen i hele intervallet fra 0 til 3, og vi kan tydeligt se, at der er et maksimum, og det maksimum kan jeg jo sådan set bare bede Inspire om at finde, hvis I undersøger grafer, finde maksimum, og en nedre grænse der, en øvre grænse der. Vi kan tydeligt se, at der er et maksimum her, hvor x er 2,11. Og hvis jeg så bare lige skal konkludere på opgaven til sidst, så kan jeg skrive her, at det ses af grafvinduet, at der er netop et maksimum for volumenfunktionen i intervallet så kan vi skrive 0 mindre end x, som igen er mindre end 3. Dette maksimum er fundet med kommandoen, eller med CAS-værktøjets undersøg grafer, og så maksimum. Det ses, at funktionen har maksimum og maksimum er jo, skal vi sige, v er lige med 84,3, når x er lige med 2,11. Og hvis vi kigger tilbage, hvad det var, vi skulle svare på, der, så var det, at vi skulle finde x, således at rumfanget v er størst muligt. Så svar må blive, det størst mulige rumfang fås altså, når x er lige med 2,11, og det er sådan set vores svar, så det kan vi lige gøre et til med fed skrift. Så har vi altså løst både opgave A og opgave B her, som vi skulle fyldestgørende. Vi kunne også have lavet den sidste opgave her med en klassisk monosoniundersøgelse, men den hurtige måde, det er altså bare at plotte funktionen i det ønskede interval og finde zoomvinduet, så det passer, og vi tydeligt kan se, at der er kun et maksimum. Jeg behøver ikke at differentiere funktionen og løse og finde vandrette tangenter, når jeg kan se hele intervallet her, jeg kan se funktionen i hele intervallet, der er ikke andre maksima, altså er det der svaret. Ja.